Scene 2. Jeg er meget spændt, men jeg synes også, det er mega fedt. Ej, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skal sige. Hej så. Jeg hedder Naja Münster, og jeg er YouTuber. Og i dag sker der noget mega spændende, for jeg har fået en rolle i klassen. Juhu! Og i dag der skal jeg filme mit første afsnit, og jeg glæder mig super meget. Jeg har fået den rolle, hvor jeg skal spille Anja, som er Victors lillesøster. Hvor der så er en, der hedder Simon, som er efter mig og driller mig. Hvilket jo ikke er så godt, men så ender det godt. Det, jeg er lidt nervøs for, det er, at dem, jeg skal optage med, dem kender jeg ikke rigtigt. Så jeg er lidt nervøs for, hvordan de er og hvordan de betragter mig. Fordi at jeg kender dem ikke rigtigt, men det kommer jeg til hurtigt, og det skal nok blive rigtig sjovt. Og nu skal vi til at optage en scene, hvor at Melvin og Simon de skal slås. Nå, hvor er ham Simon så henne? Jeg er rigtig spændt, og det er jo første gang, så jeg ved heller ikke, hvordan det er. Men det er garanteret mega sjovt, så jeg glæder mig rigtig meget. Bare tag den igen. Og lad os tage den forfra. Ja. Og værsgo. Jeg hører du ude efter Anja. Det skal stoppe lige nu. Au, hvad laver du, din lille møgeunge? Au! Au, stop så! Nej, hallo, stop! Au, ikke så rift, Jan! Stop! Det gik super godt. Jeg synes, det var mega sjovt, og der skulle være slåskamp, og det var jo selvfølgelig ikke rigtigt, men det så rigtigt ud. Det var mega sjovt. Nu skal jeg til at lave en synk, og det er simpelthen, hvor man står op af en helt grå væg, og så skal man sige noget, som hører til den scene, vi lige har lavet. Er der et kryds? Nej. Værsgo. Det her er Melvin virkelig dårlig til. Victor vil have klaret det meget bedre. Og Victor er jo min storebror. Nu er vi på vej hen til sundhedsplejersken, fordi at Melvin jo har været over at slås. Så derfor skal han jo lige tjekkes. Så det er scene 3, hvor vi skal til sundhedsplejersken. Værsgo. To uger. Ja, præcis. Og hun er væk, siger vores mor. Super godt. Tak. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kunne klare ham, Simon. Han var for sindssyg. Det er helt okay. Altså, du gjorde dit bedste. Jeg kender faktisk også rigtig, rigtig meget til klassen i forvejen. Men nu kender jeg jo endnu mere, fordi nu er jeg jo med i det, og det er jo også rigtig dejligt. Men før der så jeg det rigtig tit, og jeg har faktisk også altid drømt om at være med i klassen. Og nu er min drøm gået i opfyldelse. Jeg er både med i klassen, og nu ved jeg endnu mere om det. Nu er vi lige blevet færdige med første afsnit, hvor jeg spiller Victors lillesøster. Hvis du vil se, hvordan jeg klarer det, så klik her. Så kommer du ind på DR TV, og så kan du se afsnittet.